Jeg hedder Michael Hansen. Jeg arbejder som client manager hos Selected Media. Jeg har lige været på kurset i salgspsykologi hos Concilium. Det er et kursus ledet af Lars. Dejligt stille og rolig fyr. Kurset havde fokus på DISC-profilen, som jeg ikke kendte nærmest noget til, inden jeg kom. Lars han forstår rigtig godt at sætte sig ind i vores forskellige brancher, sætte sig ind i de enkelte virksomheder. Han har sat sig ind i stort set alle vores produkter. Han vidste, hvordan vi arbejdede, hvilket gjorde, at han nemt kunne trække mig ind og ligesom sige, okay, hvordan kan du bruge det lige præcis i din virksomhed, Michael? Frem for det bare er læs og forstå. Så det gjorde hele læringsprocessen super nem. Man fik en rigtig god forståelse, man fik nogle helt konkrete værktøjer. Efter jeg er kommet hjem fra kurset, har jeg selvfølgelig prøvet at implementere det i min hverdag. På forskellige kunder, prøvet at se, okay, hvilken type tror jeg den her person er. Virker det egentlig i forhold til, hvad jeg har lært? Og det har haft en rigtig positiv indvirkning. Det har også haft en rigtig positiv indvirkning på, hvordan jeg er som person. Måske ikke lige, hvordan jeg er, men i forhold til, hvordan jeg handler. Altså, man har lært at forstå sig selv. Altså, hvorfor reagerer jeg, som jeg gør i givne situationer? Og så bliver man simpelthen bare bedre, end man var før. Så det er helt bestemt et kursus, jeg kan anbefale alle, der måske er gået lidt kolde i deres hverdag, der mangler nogle værktøjer, eller bare at blive bevidst om, hvordan folk de rent faktisk tænker, og hvorfor de agerer, som de gør. Det gør en salgsproces meget nemmere.